10, 9, 8, 7, 6, 5. Og så får vi 10 km løberne afsted. Rigtig gode ture derude. Pas på jer selv og på hinanden. Rigtig god tur til Lars. Fantastisk igen at se så mange løbere. Hele 340 løbere får vi afsted nu ude på vores 10 km rute. Rigtig god tur. De ligner allerede vindere alle sammen. Sådan, endnu et godt Greve Fyn. Rigtig god tur.